Jamen, vi er super glade. Vi havde en dejlig dag, hvor vi mødtes alle sammen i går, og i dag skal vi vise filmen, og vi skal se den sammen med publikum. Så det er spændende, men vi glæder os. Og den røde løber i aften? Den røde løber. Hvad glæder du til der? Jamen, der, jeg ved ikke, hvor meget der er så glæde sig til, fordi det er bare 200 mennesker, der står og råber og skriger. Men jeg glæder mig til, at vi skal gå op ad den. Vi skal op ad sammen med min kone. Vi skal have lille Annika med, som spiller fremragende i vores film, og det bliver meget spændende for hende. Hvorfor tror du, denne film er blevet udtaget overhovedet? Jamen, jeg tror da, at den er udtaget, fordi at den appellerer til de mennesker, der har set den, at der er noget meget genkendeligt i den. Folk kan relatere til den, og det synes jeg, Thomas' altid hans stærke varemærke, og det synes jeg, han har gjort igen. De andre gange, jeg kan, har jeg ligesom ikke rigtig haft noget at skulle lave, andet end vi skulle sælge en film, som måske var der nogen, der ville se den. Men nu er det konkurrence, og det er noget helt andet. Der er meget mere styr på det, så det glæder vi os til. Tror du, en film om sådan et tungt emne, som det, som jagten handler om, tror du, den vil appellere til Cannes? Ja. Altså, det har vi jo ikke... Vi vil ligesom ikke specifikt sidde og pusle en film sammen, for at den skulle passe ind i Cannes. Men ja, det er et tungt emne, men jeg synes også, det bliver behandlet på en måde, så det bliver underholdende og også smerteligt at se på. Hvem ser du som den værste udfordrer til den her film i forhold til Guldpalmen? Jeg ved det ikke. Jeg ved slet ikke, hvem der er med. Men jeg ved, at min kone er gået ind for at se en film, der hedder Love i dag. Og den skulle for sig være rigtig god. Du blev nævnt flere gange som en mulig kandidat til prisen som bedste mandlige skuespiller. Hvordan forholder du dig til det? Ja, det tror jeg, alle, der er med i film hernede, de er kandidater. Så altså, hvis man bliver... Jeg har fået den ære at blive valgt til det, så er det jo fordi film er god. Altså man kan jo ikke være god i en film, der ikke fungerer. Så det må filmen tage.